Velkommen til Creators Corner. Mit navn er Stine King, og jeg er jeres vært. DPA står bag den nye programserie, hvor vi inviterer musikskabere og branchefolk ind til at dele ud af deres erfaring, så vi kan blive klogere på nogle forskellige emner. I dag skal vi snakke om, hvordan man som producer kan sælge beats online, og hvordan man kan bruge de sociale medier til at skabe et internationalt netværk og flere samarbejdspartnere. Jeg vil gerne byde velkommen til dagens panel, som består af producer Thomas Hinz, også kendt som EasyCut, producer og musiker Pia Christensen, også kendt som Vakle, og sidst men ikke mindst producer og sangskriver Lasse Kramhøft, også kendt som Pilfinger. Mit navn er Stine King, og jeg er jeres vært. Jeg tænker, vi skal komme i gang, og vi starter med dig, Thomas. Ja. Vil du ikke fortælle lidt om, hvordan du kom i gang med at sælge beats online? Hvor lang tid har du gjort det, og hvordan er det egentlig foregår til dem, der ikke ved det? Jeg sælger og prøver at sælge beats på en online platform, der hedder BeatStars, et amerikansk forum. Og jeg har været i gang i 1,5 år. Og det er det er super fedt, men det er også et langt sejt træk. Jeg har solgt 20 beats indtil videre. Okay, det er da meget godt. Ja, det er sgu da skide godt. Og jeg tænker også, at det drejer sig om at samle følgere. Ja. Så det er jo også en eller anden form for algoritme. Så hvis jeg kan sælge 20 beats her på mine følgere, jeg har nu, og hvis jeg kan 10-doble det, så burde det jo også afspejle sig i de flere salg. Ja. Så det er lidt noget, man skal bygge op med tid, tænker du, eller hvad? Ja, det er totalt noget, man skal bygge op med tid. Hvordan foregår det helt konkret? Altså, når du sælger et beat, er det så ligesom en licensaftale? Altså, kan du sælge det flere gange, eller er det til én gang? Ja. Det er godt spørgsmål, Stine, fordi det er fidusen af, at du sælger det som licens. Det vil sige, at du kan sælge dit beat igen og igen. Okay. Og det bliver så typisk solgt efter deres defaults prissætninger for $30 for en MP3, og så op til $200, hvor du får WAV-filen og stems, så du kan sidde og arbejde videre med det helt nøjagtigt i dit eget studie. Og den sidste mulighed er, at du, som den klassiske måde er, at du køber beatet ud, altså du kører de eksklusive rettigheder. Så beholder man stadigvæk sin publishing. Okay. Sin rettigheder 50%. Yes. Selvom man har solgt det eksklusivt. Og så prisen vel også anderledes? Ja, den er til forhandling. Ja. Må jeg lige spørge om noget lige hurtigt? Ja. Hvad så med for eksempel masterrettigheder? Bliver masteren købt ud, eller har du stadig master royalties? Nej, det er masterrettigheden, der bliver købt ud. Så du har din writers... Helt klart, så det er publishing, det er det, man har tilbage. Ja, okay. Det er... Jeg har ikke solgt nogle eksklusive rettigheder nu, men der kom et bud på $500, som jeg synes var for billigt. Alt for billigt. Og jeg spurgte lidt de andre der med, hvordan der blevet. Så jeg gav ham et counteroffer, og så løb den ligesom ud i salget. Altså, det beat har jo taget mig en dag at lave, så jeg skulle egentlig bare have solgt det for $500. Ja. Men det er også sådan lidt, det kan også godt være, at det bliver solgt om 2 år. Lige præcis. Og det er jo vel en vurdering, man laver selv med, hvornår man synes, at det er en passende pris. Ja. Er der nogle andre hjemmesider, end den, du bruger? Der er sikkert masser, men det er ligesom, som jeg forstår det, ligesom moderen af det der online. Hele genren hedder lidt type beats. Ja. Altså, du skal lave lidt, der smager lidt af noget andet. Yes. Så du skal både sådan prøve at være original, men det skal også sådan ligesom dufte af noget, de kender. Et eller andet. Så siger man sådan noget Bad Bunny-type beat og Drake-type beat. Ja, lige præcis. Ja. Så folk nemt kan kategorisere det, når de leder efter, hvad søren de skal finde ud af. Ikke? Det er super fedt. Det er også, man skal være på sit game, fordi man skal have sit absolut bedste shit deroppe, ellers sælger man ikke noget. Det er meget inspirerende, fordi der er giga mange super dygtige beat producer. Fedt. Pia, jeg ved, du også har lidt erfaring med, var det samme hjemmeside? Ja, det var det. Hvordan oplevede du det, og hvordan kom du i gang med det? Jeg kom i gang med det, fordi jeg var sådan der, okay, så kunne jeg måske tjene penge på det, jeg ikke får solgt til artister, eller sådan ikke bliver brugt af artister, som er den forkerte måde at gøre det på. Det tror jeg. Det tror jeg også. Jeg gav i hvert fald op. Men jeg tror mere, jeg gav op, fordi jeg var sådan, okay, så det er jo en helt nyt, altså ligesom at starte forfra. Ja. Og det orkede jeg simpelthen ikke. Nej, det er fair nok. Men jeg tror, at det kom mere ud af, sådan, at jeg i virkeligheden er en ret habil vokalproducer, og der er jo ikke noget vokal på det her. Det er fedt. Så det var bare dumt. Ja. Men jeg tænkte sådan, okay, det kunne være fedt. Men der er også noget med, at man skal virkelig producere mange beats hurtigt, for at det kan betale sig, fordi de er jo meget billigere, end hvad man normalt, hvis man producerer et helt nummer, ville sælge det for, ikke? Ja.
Hvor langt nåede du? Hvor mange beats nåede du at lægge Altså, op? nu Og hvor er lang 3 tid? beats op. Okay. Og så tror jeg gav det en måned eller sådan noget, og så var jeg sådan, nej, okay, det er okay. Ja, okay. Men jeg ville ønske, at jeg overgivede. Men, altså, Ja. men det er jo virkelig det er virkelig sådan en business på samme måde som Instagram og TikTok, og at man skal bare sådan bruge meget tid på at promovere sig selv, og på at lave de rigtige beats, og tænke strategier, og alt det der, som du jo har brugt 1,5 år på nu, går jeg ud fra. Ja. Og ved du hvad, jeg tænker, at jeg egentlig først lige er begyndt. Ja. Og potentialet er, jeg skal sige, det er ikke en årsindkomst endnu, men potentialet er tårnhøjt derinde, og jeg synes også, at jeg klarer mig selv på skulderen ved at kunne ligesom vise, at det rent faktisk godt kan lade sig gøre, og det kan blive en forretning inden for overskuelig fremtid. Ikke? Men det er jo også altså jeg kunne godt forestille mig også noget, det er også noget, jeg tænker, når jeg har for eksempel 1000 beats liggende, og det er ikke fordi, at det ikke er et A-game beats, der ligger, men som måske bare ikke er blevet, så har det ikke passet til nogle artister, og nogle gange har jeg nemlig også tænkt på, om man skulle derind, men jeg har også været sådan et, skal man starte helt forfra igen? $200 for et beat, I må være sindssyge, og men så igen mange begge små, og der er danske producer, som laver altså en direktørløn, altså som er 21 år gamle, altså som bare pløjer derud og bare hacker systemet. Der er producer rundt omkring i Danmark, som aldrig har været i en session med en artist, aldrig set et levende menneske i virkeligheden nærmest, som sidder bare og har købt huse og biler for de penge, så der er så masser af. Hvis man hacker det der, om det først ruller, så er det jo en fed gevinst, at man kan, fordi det betyder ikke, at man ekskluderer sig fra også at gå i studiet med rigtige mennesker, men hvis man kan grind det der, og så er det jo en kæmpe indtægtskilde. Ja, også fordi det er vedvarende indtægt, hvilket jo det du Jeg tænker også, det skaber noget bæredygtighed i det der med, hvis man lige præcis hele tiden kan finde noget forskellig afsætning til de ting, man laver, så der ikke ligger for meget i dropboxen. Altså det er jo det, vi alle sammen prøver på, ikke? Prøver alle sammen på at sørge for, at de der ting, de beats, vi har liggende, de kommer ud og får et liv et eller andet sted. Og sikkert også en ekstra motivation for at sætte sig ved computeren og lave musik, for det er ikke sådan noget, jeg har ikke lige nogen session i kalenderen de næste 3 uger, men så kan jeg mindst bygge kataloget op herover, mens jeg lige venter på, at der er noget andet. Så det der med, at man sådan kan holde motivationen op, må også være en fordel ved det i hvert fald, tænker jeg. Lasse, vil du ikke fortælle lidt om, så, hvordan I gør det, hvis du ikke sælger beats på den måde? Så ved jeg for eksempel, at du bruger Instagram rigtig meget til at skabe netværk og sådan nogle ting. Vil du fortælle om, hvordan I gør det i jeres Jamen altså, det er sådan meget blandet, fordi man kan sige, jeg er jo lidt fra den gamle skole som Easy, hvor vi netop gik i studiet med mennesker af kød og blod, og var inde og producere hele sangen, hele numre, kørt hele den her producer game ind, hvor du lige så meget både mor, bror og psykolog og terapeut og alt muligt, og men jeg lavede jo ligesom nu har jeg brugt rigtig mange år på også at optræde og spille koncerter med James Brown, hvor jeg ligesom synger i det band, og da jeg ligesom skulle tilbage, hvor jeg tænkte sådan, okay, nu vil jeg godt begynde nu har jeg udlevet min sangerdrøm rigtig meget. Nu skal jeg tilbage i studiet. Og der stødte jeg på Benjamin, som jeg er manager for, men som også er ligesom min producerpartner. Og vi har sådan en synergiveksling af sådan den erfarne og den unge nye, og du ved, det er sådan en god udveksling der. Og den måde, som han faktisk nærmest inspirerede mig på, var også rigtig meget sådan, okay, hvor er det vildt, at du kan sælge tracks og komme ind i folks DM's og sådan noget. Så det har jo, basically, så har det jo, den måde vi laver det på, en god blanding af at rejse meget frem og tilbage mellem USA, eller også været i studiet i Danmark, med at lave sessions, men også ligesom skabe netværket med at tage over og møde mennesker. Men nogle gange så er det jo også, fordi vi kan møde de mennesker, fordi vi har ramt dem via Instagram. Og der er der altså Benjamin, der helt sikkert har taget førertrøjen på i forhold til det der med at bare regne den ud, være sindssygt dygtig til at vide, hvordan kommer jeg ind til de her artister, hvordan får jeg fat i de her producer, hvordan kommer jeg ind til de her engineers, og så man bare skrive til det, og så man bare finde ud af, hvem. Altså du kan ikke bare skrive til Chris Brown, altså, eller Sweetie, det kan du godt, men han kommer højst sandsynligt ikke til at se det. Eller Beyoncé for den sags skyld. Men der er jo mennesker omkring de her mennesker, som man ligesom kan måske prøve at ramme. Sidder I så og laver research på at finde folks teams og sådan nogle ting for at ramme de der folk? Ja. Så, og det er jo bare sådan, man kan sige,
da vi startede, der var der ikke lige så mange, der var sindssygt mange. I dag, der er det jo bare den offentlige strategi. Det er at ramme folk, altså sådan den vej ind. Og der er kommet så mange om budet igen, uden at det skal lyde som, at da vi var unge, der kørte vi i hestevogn til skole, men der var ikke særlig mange producer, og slet ikke hiphop-producer, da vi lavede det. Det var sådan en, og så se nu, hvor alle bare bliver født nærmest med en YouTube- og TikTok-account, og kommer ud af deres mor med en laptop, der, hvor der allerede er installeret Logic og FL Studio på, ikke? Altså, de kan programmere et trommebeat, før de altså, har lært at sige IKEA. Og derfor så er der bare mange om budet, og der er enormt store gevinster, mange penge at hente. Og så folk er super motiverede. Det er jo Klondike om igen, og derfor er der også super red water, som et udtryk, man bruger på CBS omkring et mættet marked. Så derfor så ja, vi var inde tidligt, og har ligesom, Benjamin har grindet den der Instagram-tiden tidligt. Jeg har grindet, hvad kan man sige, det fysiske netværk så hårdt, så en kombination af de to ting der har virkelig gjort, at vi har kunne komme langt. Sejt. Hvis nu man ikke har et kæmpe netværk, og man for eksempel også kun har 1000 følgere på Instagram, og man ikke har en stor konto med credits og ting og sager, der viser, tror du så, man kan gøre det samme? Er det muligt, og hvordan skal man gribe det an, hvis man er i vækslaget og gerne vil komme i gang med det? Ja, altså det er jo et virkelig godt spørgsmål. Jeg tror, altså som producer vil jeg jo altid igen, jeg synes jo klart, at det er en fordel at være en del af et miljø. Altså være derude, møde mennesker. Og det kan man jo sådan set også gøre via Instagram. Så finde ud af, hvem synes jeg, der er fede sanger og sangerinder, rapper, og hvem vil jeg gerne arbejde med. Så simpelthen bare skrive til dem, række ud, og så måske lade være med at knække nakken, og så starte helt op. Det er jo ikke sikkert, at du skal skrive til Arti med det samme. Det kan også godt være, du skal. Altså, fordi man ved aldrig, hvad de lige pludselig tager ind. Så man skal ikke forhindre sig selv noget, men bygge noget organisk, så man lige pludselig får nogle tracks ind med nogle mennesker, så bygge det op derfra. Ja. Og så er BeatStars jo absolut også en kæmpe mulighed, fordi så kan du få dit, få din cloud derover. Ja. Og den cloud kan også med af, fordi der mange BeatStars-folk har jo også en YouTube-kanal ved siden af, og så kan du hive ned på de streams der, og så lige pludselig så begynder du at bygge et navn. Og, altså, så spil på alle heste. Ja. Prøv alt. Do everything. Ja. Pia, vil du fortælle lidt om, du bruger også Instagram til at finde nye samarbejdspartnere? Og... Jeg tænker bare lige i forhold til det der, det er også måske noget med, at man skal være sin egen A&R, fordi A&R-funktionen er sådan lidt mærkelig lige for tiden. Eller de seneste par år. Ja, det er meget rigtigt. De sidste 10 år. Jamen, du tænker så A&R som i, at man som man skal spotte talentet, det er ikke så meget det, A&R skal. Yes, og det, altså, og for at lige gensupplere... Og spotte dem før de kommer ud. Det var faktisk nemlig sådan, for at gensupplere det, så at sige, at der var ikke nogen... Der er aldrig nogen, der har lukket mig ind i en branche og sagt, er du lige flyttet til København, du er en fed producer. Ja. Det er noget med at finde sit eget. Da jeg startede, der var sådan noget, okay, da jeg lavede en EP for Johnson & Malone, som så senere blev til det første Johnson-album, og da jeg kom op med en artist som producer, når du kommer op med en artist, så får du spottet. Og sådan har det jo også været med Easy, satte jo virkelig sit navn på det danske kort, da han lavede Jogons første album der. Hvad var det nu? Gigolo Jesus? Alfahan, ja. Og sådan, så det er det der med at finde et projekt, hvor man tror på det, som du siger, hvad A&R det, spot talentet, før det kommer op, knyt dig til det, udvikle en lyd sammen, fordi at du kan udvikle artisten, men artisten kan også udvikle dig. På den måde, så kommer du op og bliver noget unikt, og så er det sådan, hvem har lavet det? Nå, vi ringer lige til hende eller ham, for at stemme på en bord. Og så gør det godt at være en nice menneske. Ja. Det hjælper altid. Det er god business at være nice. Det hjælper altid, ja. Det er fedt. Jeg vil gerne høre lidt mere bare om hvordan du gør på Instagram, og hvem du finder, og hvem du leder efter, og hvordan du finder de rigtige folk at arbejde med. Ja, jeg er jo lidt nyere i gamet end det her. Ja, det er jo også det, der er det spændende. Det her homies. Kontrakter. Præcis. Da jeg ligesom skulle prøve at få folk til at forstå, at jeg var producer, så tror jeg, at min taktik bare var sådan, okay, nu er du på Instagram, og så bliver du bare ved med at sige, at du er producer hele tiden. Ja. Bare bliver ved med at sige, at du er producer. Du har ikke udgivet noget endnu, men altså,
Jeg har produceret i 10 år, så det er fint. Jeg er total producer. Men sådan, for 5 år siden var jeg måske lidt mindre producer, end jeg er nu. Ikke? Ja. Men sådan der, så blev jeg bare ved med at sige, okay, jeg er producer, og blive ved med at poste ting ned fra studiet, og blive ved med at være sådan, okay, det ser ægte business ud, det her. Ja. Fordi det er jo en falsk front på en. Altså det er generelt social media jo, og man skal selvfølgelig være ægte, og man skal være real, men man skal også lidt se det som en strategi. Man skal prøve at få nogle kunder, som er nogle nice artister, som jeg godt kan lide. Sådan, så til at starte med, så var min taktik bare, du skal lige få folk til at forstå, at du producerer. Det var punkt 1. Og så tror jeg, punkt 2, det var sådan, jeg er sådan forholdsvis udtalt omkring politik, og at jeg selv er queer og sådan noget. Så på den måde har jeg også på den anden måde ligesom fået fat i de rigtige folk. Folk, som er interesseret i mig som menneske, og som jeg med det samme bonder med, og som ved, at når de kommer ned i mit studie, så forstår jeg, hvad de snakker om. Og sådan, så har vi et eller andet form for fælles fokus, og det er ikke altid nice. Det er også nice at være forskellige mennesker i et studie. Det kan jo også ting. Men når man starter ud som lille baby-producer, der kun har sagt på Instagram, at man er producer, så er det faktisk ret fedt, at de første folk, der kommer ned, for det første ikke er kæmpe store stjerner, så man sådan skal lade som om, man kan alt, når man ikke kan, for det tror jeg også er svært at lave kunst, hvis man hele tiden er bange. Altså, det er ikke så nemt. Det er bare svært at præstere under de forhold. Så ligesom det der med at finde nogen, som er nice, og som er lidt på samme, som det allerførste, og som er lidt på ens eget niveau, og som man kan bonde med over et eller andet. Det var ligesom min, det var ligesom min taktik, ja. Og det lykkedes meget fint. Fedt. Jamen det er meget sjovt, fordi det er jo sådan lidt, jeg tænker også, at vi alle sammen har jo også et feed, som tit består af den kultur, vi godt kan lide. Ja. Så man har jo faktisk på en eller anden måde en eller anden rum i sin social media, hvor man allerede følger nogen, der er i samme lytter til samme musik eller samme community og går op i de samme ting og sådan noget. Så kan man vel bruge det som udgangspunkt til at finde de mennesker. Ja, så selvom min Instagram ikke er sådan, der er ikke 100.000 følgere, så er alle følgere, jeg har nærmest musikere eller musikbranchemennesker. Ja. Så på den måde, så er det jo, det er et business. Det er business. Så føler du, der har været en større udfordring ved at vise folk, at man er producer, når man er kvinde? Altså, jeg får selv stadig beats tilsendt, selvom der står producer i min profil hele tiden, af folk, som er lige præcis også på Beatstars og sådan noget. Sådan, jeg får lyst til at skrive til dem, og så siger jeg sådan, nej, jeg skriver ikke. Men det er sådan, mærker du, at nogle gange folk regner med, at man er artist, eller regner med, at man er noget andet? Ja, altså folk regner altid med sanger, men det har de gjort i 10 år nu. Ja. Jeg kan da blive ved med at sige, at producer, det er ret god til at sige. Det har jeg trænet meget. Det er så godt. Nu kom vi lidt ind på økonomien omkring de her beats, når man sælger dem online, og det der med, at det er jo en lidt lavere pris, end hvis man går ind og sælger og snakker med et pladeselskab og sælger til en artist og sådan nogle ting. Hvordan er bæredygtigheden? Det tænker jeg også i forhold til den produktivitet, det måske kræver. Altså, hvor mange beats skal man have liggende og sådan noget, for at få det til at løbe rundt? Altså, jeg har 50 beats liggende, og dem, jeg sådan, måler mig med, eller der, hvor jeg gerne vil ende, de har 700 beats liggende. Men altså, det er jo lige meget, hvis man har 700 lorte beats liggende. Det skal være sådan en vis form for kvalitet, så hvad jeg ligesom har kunne regne ud, skal du minimum ligesom uploade 2 beats om ugen, for at ligesom please Beatstars algoritme. En vigtig ting er også, med økonomien, udover at det sådan, at pengene ikke er så store, før du sælger dem mange gange, og du skal huske på, at du kan sælge dem igen og igen, det er, at du skal ligesom bruge nogle penge på at booste, altså du skal frem i butikken. Det er ligesom nede i Brugsen. Hvis du skal op på væggen, fordi ellers bliver det ikke rigtig noget. Så du skal faktisk bruge mange af de penge, du tjener på at geninvestere i at booste dit produkt. Og det er sådan helt simpelt, som vi kender det på, at du kan køre kampagner på Instagram og Facebook. Det er lidt det samme, bare sådan lidt forenklet skelet med boost det nummer der, eller boost din profil i en uge eller et eller andet, og så skaber det noget mere trafik. Så det er også ligesom min strategi, at så ligesom geninvestere de penge, jeg har tjent på at sælge beatsen,
for at blive større og sælge flere beats. Ja, det går jo også lidt i hånd med, at producerprofiler er blevet større de sidste år, hvor før i tiden så var man mere i baggrunden, og så var det ligesom artisten, der havde det. Ja. Nu skal man i princippet opføre sig som en artist, og sørge for, at folk kender ens navn og sådan nogle ting. Det er vel det handler om i sidste ende. 100%. Ja. Altså jeg husker altid, at jeg boede mange år i Los Angeles, og er kommet rigtig meget i Las Vegas, og jeg husker tydeligt det skifte fra, at der var store billboards på siden af casinoerne med Celine Dion, og nu var der altså alle DJ's'ene, der hang derop. Så det der med, at man er producer, man er faktisk også artist, du skal også have en profil, ikke? Ja. Det er vigtigt. Og må jeg ikke lige følge op for det, der du spurgte om før, det var, at når man ikke kender nogen og starter, vi jo alle sammen startede med ingenting. Altså. Så det regner også, eller det handler også bare om, synes jeg, at ligesom finde noget, du er motiveret for at lave og synes er sjov. Min indgangsvinkel var ligesom DJ, sætte det sammen med arrangement. Og så senere har jeg så tillært mig at kunne spille en lille smule akkorder. Men skal også collab med folk for ligesom at få det helt tredimensionelt, ikke? Der er også noget omkring det der med økonomi, som er, at man starter med at gøre ting gratis. Det tror jeg, at vi alle sammen har gjort. Ja. Men på et eller andet tidspunkt skal man fucking begynde at tage penge for det. Ja. Og så kan det var i hvert fald for mig sådan, okay, da jeg begyndte at tage penge for at producere, så begyndte folk at sige nej først. Ja. Men det vender på et tidspunkt. Ja. Man skal fucking bare blive ved. Ja. Og så får man penge. Fordi det nu er det jo mit arbejde. Jeg kan jo ikke spise, hvis jeg ikke producerer. Nej. Altså, det er virkelig nødvendigt, at man på et eller andet tidspunkt tager det der fucking skridt og bliver betalt for det arbejde, man laver. Til at slutte af med, så tænker jeg, at vi lige skal opsummere og måske lige komme med en håndfuld gode råd hver, eller hvad vi nu har til dem, der sidder derude, der gerne vil komme i gang. Hvis vi starter med dig, Isi. Mit gode råd er egentlig at skabe dig en online platform, fordi så kan du egentlig arbejde, hvor søren du vil henne i verden. Det er mit gode råd til, hvor jeg er henne i mit liv. Mit gode råd er også, at nu er jeg sådan en familiefar, og det er nogle gange, det kolliderer lidt med hip-hop sessions. Så hvad hedder det? Jeg elsker også egentlig at lave produktet og kreere produktet, og det er der, jeg ligesom blomster og har min fest. Så rådet er for min vedkommende, brug de der 1.200 kroner om året for en BeatStars account, og så se, hvad det kan blive til. Lasse, hvad tænker du vil give folk med derude af de ting, du har snakket om i dag? Altså, hvis jeg skulle give et godt råd, så tror jeg basically, altså det, som der har holdt mig kørende i alle de her år, og egentlig bliver ved med det er egentlig bare at være passioneret. Altså værn om din passion for at lave den der skaberglæde. Fordi at der vil være op- og nedtur, og nedturene vil være meget større, end man kunne forestille sig, og opturene vil også kan forhåbentlig være meget større, end man kan forestille sig. Men det skal være den der ild, der brænder i en, som gør, at man slet ikke kigger på op- eller nedtur, men som konstant holder drivet. Og den ild skal man også være opmærksom på, ligesom i et ægteskab eller et forhold, at den kan dø ud. Man skal huske at give sig selv blomster og invitere sig selv i biografen, som rent kreativt, og sige, vi skal ikke til Djurs Sommerland igen i år, vi tager sgu til Karibien. Altså, det er noget med at holde det interessant for sig selv, og så sørge for Guds skyld. Det er også noget, som jeg synes, der er super vigtigt, det er og prøve at sortere den energi fra, som ikke feeder dig. Altså sørg for at have nogle gode samarbejdspartnere. Det behøver ikke altid være nødvendigvis de bedste, du går i studiet med, eller dem, der er nået længst, eller find de mennesker omkring dig, som forstår dig, og som bare er fede vibes. Altså fordi at basically i sidste ende, der går det vel ud på, at vi skal have et godt liv, og det har man jo ved at være sammen med gode mennesker. Så hvis du har sammen med gode mennesker og sørger for at værne om din passion og din relation til det kreative, så er der ikke nogen, der kan stoppe dig. Altså. Bum. Ja. Mega fedt. Og dig, Pia, hvad tænker du vil give folk med? Jeg tror noget af det, som jeg tænkte meget over, var sådan, fordi på en eller anden måde, så skal man sige ja til mange ting, fordi man får nogle muligheder, man skal sige ja til, men der er måske også en del, som handler om, at man skal sige nej til nogle ting, fordi at man kommer til at lave mere af det, man allerede laver. Så hvis jeg siger ja til at lave techno, fordi det er det, jeg får tilbudt, men jeg i virkeligheden gerne vil lave indie-pop, så skal jeg nok måske overveje, om jeg skulle have sagt ja til at lave techno, fordi så er det jo andre technoproducere, der
eller artister, som så vil komme og være sådan der, når du har lavet det der teknonummer. Så på et eller andet tidspunkt skal man måske også finde ud af, okay, hvad har jeg egentlig lyst til at lave? Og det er ikke, fordi det skal være genrespecifik. Jeg er ikke genrespecifik. Jeg laver bare alt muligt queer. Men altså, og også alt muligt andet, men rigtig meget queer. Og det er nice. Så man skal i hvert fald tænke over, hvad man siger ja til. En anden ting er, at man skal tænke over, hvordan man bruger sin tid. Fordi det er virkelig også hårdt arbejde. Og der er fucking mange, der gør det. Og der er fucking mange, der producerer fucking mange timer hver dag. Og de har måske nogle andre forudsætninger, end man selv har. Måske har de penge, man har ikke penge. Så man skal også arbejde ved siden af. Sådan, og man kan ikke producere hele natten og arbejde hele dagen og gøre det i 10 år, så brænder man ud. Så der er også noget med sådan, se det som et arbejde. Lav et commitment, fordi at man gerne vil. Men også pas på dig selv. Jeg tror, at det er sådan, de vigtigste ting. Lav noget, du godt kan lide. Lad være med at dø. Mega fedt. Og den slutter vi så af på. Lad være, don't die. Tusind tak for i dag, og tak fordi I vil være med og dele af jeres fantastiske erfaring. Selv tak.